Jeg tror fandme, man kan lave en god risotto på de pander her. Lige nu står jeg og laver en risotto med blåmuslinger og lidt stegt jomfruhummer. En af de ting, vi ville med det her kogegrej, vi ville gerne have, at det skulle tale til følelserne. Men det, som man skal starte med, det er jo nogle ordentlige råvarer, det siger kokken jo. Og det, vi har gjort i XO-linjen, det er, at alle de blanke ting er lavet af et trelagsmateriale, som består af en kraftig aluminiumskerne og så rustfri stål på begge sider. Aluminium er et materiale, som er meget godt til at fordele varmen. Til gengæld så holder det ikke særlig godt på varmen. Det gør stål til gengæld, og derfor er der stål på begge sider, og det giver nogle rigtig gode stegeegenskaber. Samtidig så får man så også den rigtig store fordel, at man kan få et kraftigt materiale, så man får det samme udtryk som for eksempel fra en støbejernsgryde. Men selvom det ser kraftigt ud, er den ikke tung at løfte. Når jeg arbejder med gryder og pander, så er det vigtigt, at der er en lige varmefordeling på hele fladen. At når de får masser af varme over længere tid, at de stadig står og slår sig. At overfladen kan stadigvæk håndtere varmen, fordele varmen over det hele. Jamen, god kvalitet, det er noget, der holder til noget. Det er noget, vi kan bruge gang på gang, og så hver eneste gang, vi steger et stykke fisk, så kan vi få en overflade, der er gylden hver eneste gang, i stedet for, den er lidt branket, fordi den lige er blevet lidt bulet i bunden. Inspirationen til XO-linjen kommer fra madlavning. Den fremhævende kokkeskole i dag, det handler om at vælge de gode råvarer. Når man går i gang med sådan en designproces her, så er det så fuldstændig ligesom, når man skal lave en god fond, hvis man er kok, at man tager alle de her ingredienser, som man gerne vil bruge i det her designudtryk, og så koger man det ind, damper alt det overflødige fra, og så får man simpelthen essensen af, hvad det er, man gerne vil lave, hvad det er, man gerne vil udtrykke. Det, der var vigtigt for os, når man skulle lave en moderne grydeserie, det var også ligesom at prøve at fortolke de billeder, vi havde inde i hovedet. Hvordan får vi duften og smagen af maden ned i designet på den her gryde? Vi køber altid de bedste råvarer for at være sikre på, at det kan holde vores kvalitet højt op. Men du kan ikke have nogle rigtig spidse råvarer, hvis du ikke har redskabet til at tilberede det på. Hvis du har nogle røvdårlige pander, nogle røvdårlige gryder, som bliver skæve, når du sætter maden op på, jamen, så er det jo lige meget, hvad kvalitet råvarer du har. Hvis produkterne ikke kan følge med det, du skal tilberede dem på, så er det jo lige meget. Kør 2 jomfruhummer, 1 champignon og 2 risotto. Det er jo også dejligt at være i den her branche, i det her niveau, hvor man kan tillade sig at arbejde med så meget kvalitet, og kan tillade sig at arbejde med det kvalitet, man gerne vil. Det synes jeg er dejligt. Altså, jeg tror ikke, jeg havde arbejdet så mange timer og havde gjort så meget ud af det, hvis jeg arbejdede et sted, hvor jeg ikke kunne få lov til at arbejde med det bedste.